Goddag og velkommen til problemet med terroren i Danmark. Det ser ud som om, at der ikke er nogen politikere i Folketinget, der ved, hvordan man klarer det problem. Men her kan jeg med et meget simpelt lille eksperiment bevise, hvor enkelt det egentlig er. De snakker jo om integration og rollemodeller for de unge muhammedanere. Men det hjælper jo ikke, det har vi jo set ekstremt mange tilfælde på. Så her er den eneste rigtige løsning. Her på denne side af fjernbetjeningen, det er Danmark. Og de her chips, det er unge muhammedanere. Og egentlig alle muhammedanere for den sags skyld. Og det her, denne pose, det er deres hjemland. Og nu skal jeg ganske enkelt lige bevise, hvordan man udrydder terrortruslen i Danmark. Var det så svært? Nej, egentlig ikke.